tak til Louise for et super spændende indlæg. Vi nåede kammer også, så jeg vil godt spørge. Det var nogle ret rystende tal, du nævnte med 4% af dem, der glæder ud af benefitsystemet i England. De dør faktisk ikke for 12 måneder, så jeg stod der ret sammen med 80.000 mennesker. Jeg vil godt høre, om du har sociologiske forklaring på det fænomen, at man finder sig i det som samfund, som, hvad skal vi sige, som social enhed. Måske hvis du kan indgribe fra den her liberalistisk tankegang versus humanistisk tankegang. Der er mange liberale, som vil tænke på sig selv som humanister, uden de nødvendigvis er det. Hvad er den sociologiske forklaring på, at man har den det rystende fænomen i England, og vi kan jo også udvide til USA, der er også helt groteske folk, der er helt uden for samfundet, selvom det er det rigeste samfund. Jeg ved ikke, hvad jeg skal begynde med. England er et helt anderledes samfund i dag. Det har ændret sig de sidste 30 år på en måde, at det er fuldstændig ugenkendeligt. Så altså, min kommentar er, at der er ikke noget solidaritet i samfundet i England. Og derfor så folk, der heller ikke viden om, at det her det sker. Regeringen i England, det tog dem 10 år at komme frem med de her tal. Og det var charities, som har forsket i det også, og som har kommet frem til, som har tvunget regeringen til at komme frem med de her tal. Så altså, jeg tror simpelthen, at der er ingen viden om det. Det sker helt for individet, uden at andre beklager sig, eller uden familien beklager sig. Det er ikke et politisk tema. Det er set som en individuel problem. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Altså, der er ikke et politisk parti i England, der står for de svage i samfundet. Altså, Labour i England er jo nyliberalt også. Jeg var selv et vidne inden for det engelske folketing, der havde en lille gruppe, som kiggede på borgerløn, og dem fra Labour var mere imod borgerløn end nogen af de andre. Grunden, der blev givet, det var en MP, der hedder Frank Field. Han sagde, at altså, hvis der er en borgerløn, så er der jo ikke nogen, der vil lave svære, lidt hårde arbejde. Og de sagde, hvad mener du med det? Jamen, mener du, at folk skal blive tvunget til at lave det hårde arbejde? Det kan jeg lige også svare. Men altså, og de stemte borgerløn ned. Altså, den gruppe af folketingsmedlemmer stemte borgerløn. Så der er ikke noget politisk viden, der er ingen forståelse for, der er ikke nogen solidaritet inden for det engelske samfund. Og det er derfor, jeg advarer imod en forståelse, den nyliberale forståelse, det utopiske og den nyliberale forståelse for mig, sidder ret tæt sammen. Ja, det er, man skal have, hvis man skal have en humanistisk retsmæssig forståelse, som faktisk bunder i den solidariske ånd, de solidariske forståelse. Derfor skal man bevare dem ved at indføre en rolle, man skal i hvert fald ikke afskaffe. Ja, men det er også til Louise. Det var rigtig spændende oplæg. Det var også svært at følge med i morgen på den sidste projektion. Der var mange slides. Det helt principielle i det, du siger, som jeg hørte, det er, at i Danmark har vi forudsætningerne, vi har et velfærdssystem, vi har det der humanistiske osv. osv., at vi måske bedre end andre lande har en baggrund, en basis for at kunne få noget fornuft ud af borgerløn. Så langt, så godt. Så siger du samtidig, og så er det, jeg ikke rigtig kan følge med, vi skal passe på med ikke at afskaffe arbejdsløshedsdagpengene, vi skal passe på med ikke at afskaffe de der velfærdsydelser, vi har. Nu ved jeg godt, at vi skal ikke snakke finansiering her, men jeg har bare svært ved at se, hvordan borgerne kan komme ind, uden at man samtidig lader borgerne erstatte nogle af de sociale ydelser, vi har. Og det er måske derfor, folk stemmer imod her, fordi de ikke rigtigt så tror, at de ydelser bliver lavere. Det er jeg fuldstændig med på. Men hvordan kombinerer man borgerløn og det eksisterende gode, som vi kalder barnet med badevandet? Det synes jeg er svært. Der er to ting, jeg skal lige tilføje noget, jeg sagde før. Det er, at det danske samfund har selvfølgelig ændret sig, siden jeg forlod Danmark, som var i 80'erne, ikke? Jeg har forsket i Danmark, men jeg har ikke boet i Danmark siden. Jeg har forsket i Danmark, jeg kender godt Danmark. Men Danmark har ændret sig utrolig meget. Så den der solidariske ånd, jeg snakker om, den er blevet fortyndet, ikke? Så det er jo fint.
vi snakker om at forstærke den sammen med borgerløn. Vi snakker ikke om ikke at ændre noget som sådan. Men med hensyn til finansiering. Jeg tror, der er en misforståelse, når man snakker om afskaffe. Det, vi snakker om, det er omlægge. Det er noget andet. Altså, man omlægger bunden af en række overførselsindkomster, men man afskaffer ikke den, så eksisterer. Altså, det vil sige, der må være noget top op. Så hvis man allerede får en invalidepension, eller man børnepenge, eller hvad man nu ellers får, det ved vi. Det, vi gør, eller det, man kan forestille sig, det er, at man omlægger bunden for alle. Men jeg tror selv, at det er måske, fordi en retning i det nordiske land, som alle andre, går i den retning, hvor man har gjort de højeste skatter, man sat ned. Ikke? Jeg tror, at man nok bliver nødt til at tænke lidt mere på et progressivt skattesystem. Sådan så, at nu var der en, der sagde i morges, jeg forstår ikke, hvorfor en millionær skal have en borgerløn. Millionær skal have en borgerløn, fordi frihedsprincippet kræver, at alle får en borgerløn. Hvis man begynder at sige, at der kun er nogen, der får den, så er det der borgerløns lighedsprincip, det bliver udmuligt, så alle skal have en borgerløn. Men hvis man kigger på at gøre skattesystemet lidt mere progressivt, så betaler det millionæren for sin egen borgerløn og mere. Ikke? Så han får faktisk ikke en borgerløn, hvis det er finansielt set. Okay. Ja. Jeg havde lyst til at kaste et feministisk blik på borgerløn. Nu var det Mathias, som forklarede, hvordan han drømte om på borgerløn, at så havde han din kone barselsorlov først, og så havde du barselsorlov bagefter. Men hvis man ser på realiteternes verden, hvor der ikke er ligeløn, jamen, så bliver det jo lidt sådan, så det er kvinden på borgerløn, der tager sig af de spæde og småbørnene. Og det får vi ikke ligestilling af. Der er jo mange, der så mener, at man skal indrette systemet sådan, så småbørnsorlov og barselsorlov, det skal deles ligeligt mellem mænd og kvinder. Altså, det er jo en måde at styre den ændring i kønsrollerne. Det klipper, hvis man har overløn i din model. Det kan godt være, at man kan lave nogle modificerede modeller, hvor det giver mere i renterne. Men det skal man i hvert fald tænke over, hvis man erstatter det. Det andet er så det, der hedder prekariatets vilkår. Altså hvor man det der med at arbejde gratis, arbejde deltids osv. Statistisk set, så er kvinder dominerende inden for det, hvis vi lige på nær ser nogle af de private selvstændige erhvervsdrivende. Men så er det kvinder, der har de der ringe vilkår, som det, jeg kaldte før lidt frækt, altså det kan let blive overudbygning på samfundsfinansieret borgerløn. Altså der ligger også et feministisk aspekt der, at det kan forstærke nogle af de kønsroller, der er, hvis man sikrer det, og sikre, at man kan arbejde gratis eller næsten gratis. Og det synes jeg er nogle aspekter, man skal tage ind og sige, at det her det påvirker altså også forholdet mellem kønnene i samfundet og ting det færdigt. Og så har jeg skrevet, at der var en, der reklamerede for sine bøger, jeg har skrevet en bog, der hedder Et feministisk blik på økonomi. Og der er også et lille afsnit om borgerløn i dag. Jeg havde ikke fundet på det dengang. Det er meget betegnende at kalde det den røde rose med den blå tone. Så er det på Simon lige derovre, og kommer til indlæg, så er der et par spørgsmål, 3-4-5 spørgsmål til sagen, så vi tager det. Jamen, jeg tænker på, fra hvilken side af borgerløn skal indføres. Og Josef, som kom med et godt indlæg i dag, foranværende hjemmedirektør, og sagde, at jamen, man bliver nødt til at sætte folk på kursus, når vi får borgerløn, så vi virkelig forstår det. Altså en slags højskoleborgerløn, eller jeg vil kalde det en grundtvig borgerløn. Den kan jeg godt. Så kan der komme borgerløn fra højrekræfterne, fra de nye borgerlige og fra Saxo Bank-direktøren. Der er en bevægelse der. Så kan den også komme fra venstreorienteret side. Og
Ja, hvem er det? Ja, der er der i hvert fald 4-5 stykker fra Enhedslisten i dag, som kunne føre den. Men hvor mange er der ellers mere? Ja, hvis jeg regner alternativet med Søren fra venstre side, så kunne den komme derfra. Den kan også komme fra oven, hvis der en dag er nogle politikere, der siger, nu bliver vi altså nødt til at indføre borgerløn. Det vil jeg betragte som en ulykke, for det har de ikke noget forstand på. Den skal komme fra neden, altså en folkelig borgerløn med opbakning fra bunden. Det er det eneste, jeg tror på, og den skal kombineres med en grundlig borgerløn, så det bliver en rigtig folkelig borgerløn. En stærk bevægelse. Så er alle jer, der har spørgsmål lige nu på læggen, der kan vi tage dem en af gangen. Jeg tror, det var flere tilbage først. Ja, jeg synes, det var nogle meget interessante undersøgelser, Louise lagde frem, og jeg ville høre, om det var noget, som du ville sende ud, eller vi kan gå ind og se i stedet. Det kan være, at jeg kan svare på det. Vi samler præsentationerne op i dag. Gør vi ikke, arbejdsgruppen? Så vi skal lige have det helt godkendt for alle. Er det jo på for dig, Louise? Men altså, jeg kan også give jer nogle materialer, som allerede er blevet udgivet, som vi kan distribuere. Ja. Og så der kommer en bog med et forlag, der hedder Polity, og, som hedder The Case for Basic Income, der har jeg lige indleveret. Det forlaget, så det kommer på måneden. Der er mange ting. Helle Liv, det som jeg vil sige, det var, at hvis man nu er en enlig mor i dag, som faktisk får en okay ydelse fra den danske stat, hun har to børn, og lad os bare sige, hun fik 25.000 om måneden, fordi det er et tilfælde, jeg kender. Hvad interesse og lighedsskabet skulle der være i at indføre en borgerløn for hende? Hun vil formentlig få et langt lavere beløb. Hvis dem, man ønsker at indføre det for, egentlig ikke vil have en fordel ved det, så forsvinder det du så måske lidt, eller det kan være, jeg begrænset. Oplys mig gerne. Altså, som jeg sagde før, så er ideen om at lægge bunden op af ydelserne. Det er ikke at tage ydelserne væk. Så det du får, eller den dame får, 25.000, skal hun stadigvæk få. Men en del af det vil være en forløb. Og det vil gøre, altså, jeg ved ikke, det kender ikke den persons liv, men at der må være nogle krav, der må være noget aktivering, der måske ikke føles så frigørende. Hvorimod, hvis man havde en borgerløn, og så hører vi fra Kalundborg, så kan tingene lægges om på sådan en måde, at du som borger, den kvinde som borger, kan få lov til at vælge, kan få lov til at foreslå, hvad det er for nogle ting, som hun har brug for, og få hjælp med. Og det kan man ikke gøre under et tvangssystem, det kan man ikke gøre under et behovsprøvet system på samme måde, fordi at, det har en tendens til at gøre folk til klienter, i stedet for medborgere. Jeg tror ikke, vi kan få borgerløn uden at få hele bunden af samfundet med os. Og det vil sige, at ingen fattige må blive fattigere. Ingen, der har svært, må få det endnu sværere. Ellers så får vi ikke politisk flertal for borgerløn. Så ydelsen skal være så høj, så vi ikke får underklassen imod os. Jeg vil gerne sige noget hurtigt om feminismen. Nu er der spørgsmål om børnefamilier kan komme frem. Altså, jeg kan ikke se nogen grund til, at der ikke er en ekstra ydelse for børnefamilier, så du stadigvæk kan få barselsorlov som mand og kvinde, og du stadigvæk kan få børnetilskud og familieydelser. Dem skal der ikke røres ved. Og der er selvfølgelig også mange, der taler om en borgerløn, som eventuelt har en lidt anden størrelse, alt efter hvor du er i livsforløbet. Så aldersforskel kan være med i spil, og hvor høj borgerløn man får. Det har der været betalt, der er i hvert fald været betalt i Danmark. Og det er også, altså siden af den danske velfærdsstat er meget en livsforløbs velfærdsstat, så vil det passe ret godt ind i den danske velfærdsstat også. Spørgsmål om fattigdom. Altså det kan man jo afskaffe borgerløn ved. Altså man plejer at definere fattigdom som halvdelen
af medianindkomsten, det vil sige, der hvor folk betaler, på den ene side tjener 50, eller hvad det hedder, 50% af befolkningen tjener mere, og 50% af befolkningen tjener færre. Og der kan man jo så fastsætte fattigdoms, altså ned på grænsen til fattigdom. Men det er ikke så Ramsler-modellen, som siger 6.000, der skal vi op på i hvert fald 10.000, før vi ligger på det i Danmark, man definerer som fattigdomsgrænsen ud for det. Ja, jeg vil gerne stille et spørgsmål til Louise. Jeg synes, det var utrolig spændende indlæg, tankeprovokerende og sådan noget. Og din hovedtese var ikke, at vi er i dag i en skandinavisk velfærdsmodel, hvor vi sådan set kun skal mere eller mindre sætte en prik ekstra på plads. Og det synes jeg ikke er meget spændende. Men jeg er også samtidig lidt ambivalent, fordi du brugte det udtryk med utopisk, at det var ligesom de neoliberale, de havde nogle utopiske funktioner eller idéer om afvikling. Og det er jeg jo helt enig med dig i, at dem skal man afvise. Dem er jeg også. Men jeg mener samtidig, at der jo også findes, hvad jeg betragter alternativet, som en grøn utopi for borgerne, som indebærer mere end en lille prik. Hvis du har læst det, det siger du delvis min bog, ikke? Så skelner jeg mellem tre borgernes fortællinger, som alle sammen er nødvendige. Jeg har en teknokratisk borgernes fortælling. Det er altså noget, politikere, umiddelbart embedsmænd i Finansministeriet, A-kasse og alt muligt, de kan lave sådan en lille prik, de sætter ekstra ind. Men der siger jeg jo samtidig, en politisk borgerlønsfortælling er noget med at udvikle ind i den universelle velfærdsstat, og så på lang sigt en grøn bæredygtig borgerlønsfortælling. Og der siger jeg, at en teknokratisk borgerlønsfortælling, den er altså ikke tilstrækkelig, der skal, som Niels Simon, han er jo meget vigtig inde på, hvis vi skal have politiske bevægelser for borgerløn, så kan vi jo ikke bare nøjes med at overbevise nogle embedsmænd om, at vi bare lige skal have sat en lille prik ind der, den teknokratiske borgerlønsfortælling. Hvis den skal have legitimitet og en bevægelse, så skal der en politisk videre fortælling til, og den er politisk eller grøn. Så hvad var dit spørgsmål til? Det er, hvad siger du til det, at dit indlæg var jo spændende, men er det tilstrækkeligt? At det, jeg mente med det der, det der puslespil der, det var som det mest kortsigtede. Det var for at vise, at vi kan nemt gøre det. Det er jo ikke for at sige, altså min model er jo ikke en teokratisk model. Min model, det er en slags vende tilbage til en lang tradition, som jeg kalder den humanistiske retstradition. Hvis du så havde den fire elementer, det solidaristiske, det humanistiske, det retsmæssige og liberale. Og det er den måde, den danske velfærdsstat er opbygget og har fungeret. Okay? Selvfølgelig så er der en lang, der er en kortsigtet og en langsigtet strategi. Men jeg synes, det er vigtigt, før vi snakker om langsigtet, der er det måske lige den strategiske forskel, vi har. Det er, at jeg føler, at resten af samfundet kan ikke følge med, når vi snakker om den der fremtid, den er 50 år fra nu, eller 30 år fra nu, eller 20 år fra nu. Det kan de ikke følge med i. Jeg er selvfølgelig enig med dig, at når jeg laver en videnskabelig arbejde, så siger jeg også, at vi skal have et feministisk samfund, og jeg snakker om proto-utopi. Proto-utopi er et nyt begreb, det vil sige, det er utopi, der er realistisk. hvis vi skal have folk med, så skal man prøve at forstå, hvor folk er i deres hverdag. Hvad er det, der fungerer nu? Hvad er realiterende? Og så skal man forklare, hvordan man kan lægge dem op i den rigtige retning, gå i den rigtige retning. Så vi er enige, at ja, det er bare et spørgsmål om, hvordan vi lægger det frem. Så får
Der er blevet stillet nogle spørgsmål i dag med hensyn til finansiering. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vente om at sige, har vi overhovedet råd til at være? Fordi hvis man kigger på, hvor mange mennesker, der bliver stresset og får depression, som er på psykofarmika, jeg har selv i hvert fald 30 år tilbage på arbejdsmarkedet. Og lige nu har vi faktisk et samfund, hvor at man kan stille spørgsmål. Overlever vi det? Kan vi overleve de næste 30-50 år med den måde, som det kører på, og hvordan procentvis stiger i forhold til, hvor mange mennesker, der faktisk bliver syge af det i vores samfund? Når vi har stress og angst og depression helt ned i børnehaveklasser. Altså, det er jo, jeg kan slet ikke forstå det. Så derfor så tænker jeg, at man skal se det på en anden måde, og så se det. Vi har ikke råd til at lade være med at tænke på, hvordan vi indretter vores samfund på en anden måde, hvor borgerne er en måde, og ja, det kan være en lille brik, men jeg synes ikke, det er nok. Jeg synes simpelthen ikke, det er nok, fordi vi skylder både os selv og vores børn, de kommende generationer, at gøre noget. Fordi hvis vi ikke gør noget, hvem skal gøre så? Jeg kom til sent, og det beklager jeg allermest, fordi jeg var ikke meget op i morgen. Jeg kommer fra Respektpartiet, startede i 2012, og hvor vi bor, vi kommer ind, og der var jeg nok sammen med jer. Mit indlæg er, at jeg har diskuteret de her ting rigtig meget på Facebook med mine venner. Du har lige noget for et spørgsmål. Hvis du kan holde et indlæg, så skal du her op. Lige nu har du mit spørgsmål er meget kort. Forholder I jer til, at borgerløn skal sikre menneskerettighederne på den måde, at alle i Danmark skal have et sted at bo, sund mad hver dag, tilstrækkelig helbredssikring og sådan nogle ting? Der er mennesker, der er, apropos folk, der er syge, der er mennesker, der ikke har råd til at få medicin. Så forholder jeg til, at beløbet skal være så stort, så det skal dække alle, hvad de vil sige på, hvor man går. Og hvordan gør det? Du svarer. Altså, jeg synes helt klart ja. Fordi ellers er der sgu ikke nogen mening med at gøre det. Altså, der er ikke nogen pointe i at lave en ydelse, som bare gør, at folk står stille mere eller mindre på samme måde, som de gør nu. Så selvfølgelig er det noget, som skal tænkes ind i, hvordan, hvad en model, du laver for, hvordan sådan en pakke, eller hvordan den skal se ud. Fordi ja, det kan simpelthen ikke være meningen, at folk, selvom de på borgerløn, ikke kan få sund kost, og ikke kan betale for deres medicin. Så er der så det omkring medicin og priser på medicin, som er et helt andet spørgsmål, men som er super relevant i forhold til hele samfundsdiskussionen. Det er noget helt andet. Så er der et spørgsmål herfra, og så er der et spørgsmål til Peter. Tak. Hvordan vil I sikre, nu da den nye liberale bølge er rigtig godt på vej i Danmark også, vi har været 30 år, men er rigtig godt på vej. Det er masser af frivilligt arbejde, det er masser af gratis arbejde, som du går ind på her. Det er en problematik, jeg selvfølgelig, eller en analyse, som jeg er meget enig i. Men hvordan sikrer vi så, at vi får løn, ordentlig løn for lønarbejde, tydelig løn for lønarbejde, og ikke åbner i frivilligt arbejde og gratis praktikker? Ja. Jamen, man kan altså, det der ligger lidt her, er, at man indfører borgerløn generelt. Og det kan for eksempel være, så starter man med 4.000 om måneden, 5.000 om måneden, 6.000 om måneden. Altså den der, og jamen det ved jeg ikke, at der er også måske nogen, der forestiller sig, okay, så tager vi full monty, og så siger dagpenge. Men det kræver jo så temmelig store ombygninger af skattesystemet. Altså man kunne også forestille sig, at man indførte borgerløn som en slags drøb. Altså for eksempel sådan noget med ret til sabbatorlov på dagpenge hver 7. år. Altså, det havde vi faktisk midt i 90'erne. Altså, det var den gang, der var Nyrup-regering, der skulle sætte gang i, at de unge, som var arbejdsløse, skulle ind på arbejdsmarkedet. Ikke?
Der tog jeg og min kone fri, og vi rejste sammen med børnene et år rundt om jorden. Det synes jeg egentlig, at alle skulle have mulighed for. Så det er også en vej at så sige, okay, det her, der er nogle af de andre skævheder, det jeg nævnte, de feministiske aspekter, hvem er det, der, og så videre. De forsvinder med det her, fordi man bevarer i hvert fald tilknytningen til arbejdsmarkedet ved sådan at gøre den grundvis. Og så er der det andet med stress. Jamen, det er jo lige så relevant at snakke om en generel nedsættelse af arbejdstiden til 30 timer. Og det tror jeg, Alternativ Enhedslisten sådan set er enige i, ikke? At det er den vej, vi skal gå, og så sørge for, at der ikke skal tempo opskud. Ja, og inden vi tager fremstille borgerløn som svar på alting. Der har jeg aldrig sagt, og det var derfor, jeg sagde i min første sætning, at borgerløn er delvis svar på den regeringsskyld, jeg har, som følge af den nye liberale økonomi, som jeg udmærket er godt klar over, også er indført i Danmark, og derfor har vi et sanktionssystem i Danmark, som faktisk er fuldstændig udansk i historisk perspektiv. Det er delvis svar, at man behøver ikke at løse alle problemer om borgerløn, og jeg tror, det er meget farligt at sige det, fordi så bliver det en moralistisk. Så bliver det der utopi i stedet for proto-utopi. Så vi skal stadigvæk have boligstøtte. Vi skal stadigvæk have en omlægning af sundhedsvæsenet. Vi skal stadigvæk have lighed på arbejdsmarkedet mellem mænd og kvinder. Alle de her ting skal vi stadigvæk arbejde på. Ikke? Og det kan borgerløn ikke løse i sig selv. Borgerløn er led i at... Borgerløn hjælper i den forstand, at det frigør folk fra tvangssystemet på arbejdsmarkedet til en vis grad, men det kan ikke selv demokratisere arbejdsmarkedet. Arbejdsmarkedet skal demokratiseres på en række andre måder. Ikke? Borgerløn er bare en incitament til at gøre. Det er en empowerment-reform, ikke? Som vi så på Kalundborg. Men det er langt fra løsningen på alting. Langt fra. Og det skal vi være helt realistisk for at sige, fordi det er de nyliberale, der siger, at det er løsningen på alting. Så det skal vi ikke sige. Godt. Nej. Fordi vi har et spørgsmål fra Peter her som den første, og så har Daniel Tændring fået lov til at holde sit indlæg. Det er det, der skal vi. Jamen, jeg har et mere praktisk og kort spørgsmål, faktisk. I 2016, der stemte Schweiz imod borgerløn. Hvad skal vi gøre for at undgå, at det kommer til at ske lignende her? Og hvad kan vi gøre for eventuelt at vække politikere lignende? Det er simpelthen fordi, det vil være dejligt med borgerløn, det lyder fantastisk. Men Schweiz, som havde nogenlunde samme procent af negative folk, som vi har her, jamen, de stemte nej. Så hvad kan vi gøre for at undgå det? Ja. Altså, det var 250.000 kroner om året, borgerløn. De satte det for højt til at starte med. Forandringen var ikke med. Altså, det er jo en idé om det, om det er så det ene eller det andet, der skal stadig laves et grundarbejde for ligesom at få det. Så det er mit svar, altså. Det Peter også spurgte om her, hvad skal vi gøre i Danmark for at undgå, at det går ligesom det gik i Schweiz? Ja, man skal selvfølgelig lade være at sende det til folkeafstemning. Så det er meget enkelt. Altså, det jeg synes strategien skal være, det er, at man laver forskellige områder, hvor man så kan sige, jamen der kan være en eller anden samlet bevægelse mod borgerløn på et tidspunkt. Det kan være orlovsordning, det kan være forældreorlov osv. Det kan være det, man laver på kontanthjælpssystemet og arbejdsdagpengesystemet, men lad være med at forlange modydelser. Så man kan lave en række skridt, som kan sige, jamen det har en retning, som indløser nogle af de visioner, der er omkring borgerløn, og muligvis kan vi undgå nogle af de fælder,
som jeg og andre ser i barelandforholdene. Jamen, det er sådan et forsøg på at tage det ud af emnets kreds i sig selv. Altså, min fantastisk store kommenti, når vi snakker om ting i vores privilegerede samfund, så er der måske nogle udviklingsperspektiver, som vi ikke tænker ind i. Altså, min store bekymring er klima og miljø. Og jeg ser for eksempel, at om 10 år, så er vi flygtningsstrømme, der måske er 10 gange så store som nu. Altså, vi snakker om en økonomisk ustabilitet for hele vores økonomiske verden, som vi tænker, den fungerer jo rundt om os. Det er ikke nogen selvfølge. Og det kan sagtens stride inden for 5-10 år. Og føre det ind til det her igen, så vil jeg sige, at jeg synes, det var nogle fantastisk spændende analyser, som viser nationernes forskellige relation til det, men det er stadigvæk nationalt. Niels Simons snakker om den folkelige bevægelse, og jeg kunne ikke være mere enig. Min bekymring er, at vi kan sidde og snakke om det her, imens lige pludselig så vælger der 50.000 eller flere millioner flygtninge ind i Europa. Vores økonomi kollapser, og så sidder vi her med vores diskussioner om, hvad vi synes vil være rigtigt. Det taler for i den her sammenhæng, at synes jeg, og som Torsten oplever, at Torsten Geir var meget tæt på, at vi skal virkelig tænke meget mere ind i, hvordan realiserer vi det her politisk nu. Og den gode nyhed var, at du kommer og siger i en dansk kontekst, at det er ikke så stort. Vi skal ikke indføre hovedløfter. Det er ikke ligegyldigt, om det er Saxo Bank eller den neoliberalistiske model, der kommer ind. Men vi har ikke tid til, altså det er for mig den største bekymring, så vi har ikke tid til at sidde og lave de der overvejelser, sådan som vi gerne vil gøre. Og derfor så handler det om at tænke borgerløn, politisk realisering. Det er den diskussion, vi skal tage, og vi skal flytte det på nu. For vi har ikke tid til at sidde og snakke videre i 5 år. I mine øjne, og jeg ville ønske, at vi havde det. Men den oplægsholder, vi har stået, som har stået her længst, det er Per og Louise. Jeg vil gerne lige høre, er der nogen af jer, der har spørgsmål til Louise specifikt? Nej? Så kan jeg gerne invitere. Ja, men jeg tror, jeg giver Louise en pause. Så kan Louise komme tilbage, jamen hun sidder på en spændende krog, kan gøre op. Fordi vi har den en, der sidder i kø til bordet over der, så du må gerne komme nærheden. Så vil jeg egentlig lige høre os på, for nu skal Per har stået her lidt slægt. Er der nogen, der har spørgsmål til Per? Har du spørgsmål til Per, Lina? Ikke så må du også godt sætte dig ned igen, Per. Og så er der simpelthen en ledig plads i panelet heroppe lige nu. Værsgo, du må gerne komme op og stille dig ind til bordet også. Og så tager vi en ny runde spørgsmål til det her lettermodificerede panel, vi har nu. Så nu er det de hvide sædler, hvis I sidder og brænder ind med et spørgsmål til nogen. Nej, vi printer lige. Ja, det er et enkelt spørgsmål, vi tager hernede, og så får I lov at stille. Igen, det måske blive sagt. To spørgsmål, hvis det er okay. Det ene, man siger til en grundgaranteret indkomst på 15.000, det er til form af fradrag til folk, der har arbejde foran eller der tjener penge, og dem, der ikke tjener penge til dem, så bliver det op til 15.000, så alle har minimum 15.000 om året. Det er det ene spørgsmål. Er det okay, skal jeg have? Ja, jamen, altså det spørgsmål, det er faktisk lidt uden for konferencens ramme. Okay. Hvor vi faktisk ikke diskuterer beløb. Okay. Så, men det har jeg spurgt til. Ja, kom med. Hvordan tænker I, hvis vi snakker sikring af menneskerettigheder, inklusiv sikring af steder, hvor? Hvordan tænker I det i forhold til bopligt i byerne, samt en bedre regulering af boligmarkedet i forhold til priser og kvalitet? Det er et meget stort spørgsmål, du stiller. Må jeg reducere det til et spørgsmål om menneskerettigheder? Altså, er der nogen? Jeg synes faktisk, det er et rigtig interessant spørgsmål, du stiller, fordi hvis man kigger på det københavnske boligmarked lige nu, så er det jo mere eller mindre umuligt, især for førstegangskøbere, at komme ind. Jeg bor selv i lejebolig og har ikke de store chancer for at indgå overskuelig fremtid, selvom jeg bliver 40 i år.
at købe mig en bolig. I hvert fald ikke med mindre, jeg bor ret langt uden for København. Lolland. Ja. Altså, nu er jeg vokset op i sådan en lille flække på 13 husstande, så jeg er ikke sikker på Lolland. Jeg tænker helt klart, at en af de ting, man skal tænke over, det er, hvordan hele boligmarkedet bliver indrettet. Fordi jeg er ikke sikker på, som der også blev nævnt nogle af de her oplæg, at det her med vækst og den hele kapitalistiske tankegang kan forenes med en reel indførelse af ikke kun borgerløn, men en anden måde at indrette samfundet på. Så det er helt klart en diskussion, der er værd at tage. Så det er ikke, om det er helt et svar, men det er i hvert fald en anerkendelse af, at det er et relevant spørgsmål. Tak for det. Jeg vil egentlig godt tage fat i, der var faktisk flere af de ting, der blev sagt tidligere, blandt andet det der med, at borgerløn ikke løser alle vores problemer. Men tilbage står der jo en masse problemer. Og Sara sagde, da hun startede med at komme op, at vi har ikke råd til at lade være ud fra et. Så det er altså lige til synspunkt, at vi har brug for at sørge hinanden, at det haster. Og det var også lidt din pointe. Vi kan ikke sidde 5 år og diskutere det her, før vi realiserer det. Men vi har heller ikke råd til at lade være ud fra, synes jeg, fra et demokratisk synspunkt. Fordi der er så mange ting, der er så mange andre påtrængende politiske spørgsmål, som skal løses, og som står for tur hele tiden, og som vi ikke kan få en ordentlig samtale om. I dag synes jeg, vi har haft en fantastisk samtale på borgerløb. Og jeg tænker, at hvis vi startede der, så kan det være, at vi alle sammen, hvis vi kigger omkring, kigger os i salen i dag, så er det jo det er nogle få segmenter af befolkningen, der har kunne finde tid til den her dag, og kunne sidde her i dag og tage den her grundige snak om et vigtigt politisk emne. Og sådan nogle diskussioner har vi brug for at tage også om vores boligpolitik, om vores grænser og hvordan vi skal klare klimaudfordringer og alle mulige andre politiske spørgsmål har vi jo brug for at kunne tage nogle ordentlige samtaler om. Og det var også det, Josefsson var inde på i sit indlæg. Det er en af de helt store gevinster, vi ville få, at vi ville få mulighed for hele livet, også mens vi er 30 år, mellem 30 og 45, som jeg ikke tror, der er nogen i salen i dag, der er. Hun sagde måske en enkelt op i skolder. Eller for at være ansat til at vide noget om. Altså, hvis vi også kan dem med demokratiske samtaler, de har jo meget vigtige erfaringer at byde ind med, så er vi nødt til at lave nogle rammer for os selv og fungere i, som giver plads til det. Så ud fra et demokratisk synsvinkel, tænker jeg også, at der er rigtig meget vinde på borgerløb. Altså, jeg synes, at det er et vigtigt aspekt at få med i samtalen. Ja, jeg vil knytte an til to indlæg. Det haster. Og det tror jeg, du har ret i. Det haster. Samtidig vil jeg alligevel sige, det er også med at have tålmodighed. Altså, det haster med at komme i gang, men den store forkromede, det kan godt være, at vi skal have stor tålmodighed. Det tror jeg er vigtigt at have, både virkelig at gå. Og jeg tror på en måde, alternativet gør det helt rigtigt i Torstens strategi, det med at gøre det langsomt eller over A-kasserne, Folketinget og så videre. Og en anden ting, som ikke har været, eller Niels Simon har jo ligesom også kommet med et indlæg, som jeg var delvis enig med. Du sagde, at det skal komme fra nede. Ikke udelukkende fra nede. Det skal både komme fra oven og nede. For det der med fra nede, så får vi det ikke. Det skal også komme fra oven. Og det skal komme hurtigt også fra oven. Hurtigt både fra oven og nede. Og det har slet ikke været, hvilke politiske alliancer skal gennemføre det her. Hvis man ser på dansk politisk historie, hvis det skal være holdbart, så skal det være hen over midten. Og vi skal have fat i nogle af de gode borgerlige kræfter, så det ikke alene er et socialistisk projekt. Det der med, at det eventuelt altså, at det er et eller andet grønt eller udelukkende rødt projekt, det skal være hen over midten, det tror jeg for at være holdbart. Men mindre, det kan jo være, at det danske politiske system ændrer karakter, vi kommer ud i meget større kriser. Men dansk politisk historie siger, at holdbare løsninger, det skal altså skabes hen over midten. Og det skal vi også tænke på, og det tror jeg, at alternativet også tænker på, og det skal vi arbejde for. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at forestille på den der omkring det demokratiske
hvor vigtigt det er. Fordi jeg tror lige nu, at vi faktisk er vidne til det demokratiske menneskes stille død. De fleste mennesker i dag er i mangel af tid, mangel af overskud, mangel af søvn, mangel af kærlighed, mangel af omsorg. Hvis du tager hjem i en ganske almindelig familie og spørger dem, har du tid til at være demokratisk aktiv? Så bliver de jo sådan helt, ej, fordi jeg skal lige huske at hente børnene, jeg skal lige lave det her, har en hel masse ting. Så jeg tror, at lige nu, der er demokratiet under pres i Danmark, fordi folk er simpelthen så vant til at presse det. Ja, det skal jeg nok komme til. Der er to spørgsmål, der er stillet. Må jeg lige sige det sidste? Nej. Prøv lige at bakterere jeres hvide sædler igen. Ja. Der er bag os, du får en mikrofon nu. Hej. Tak for nogle gode oplæg. Højre. Yes. Er det her fint? Ja. Jeg vil gerne spørge jer, om I kunne se, at der kunne måske være nogle juridiske problemstillinger ved at indføre det politisk. Og blandt andet tænker jeg på i forhold til, at der i grundloven står § 70, at man skal kunne forsørge sig af sine. Ja. Og har I et eller andet at sige i forhold til det? Det er et rigtig godt spørgsmål. Og det vil garanteret at blive brugt. Jeg har selv behandlet det lidt i min bog, og hvad jeg ellers har skrevet de sidste. Og min korte forklaring er, det er en gummiparagraf, det der, ikke? Forsørger sig og sine. Hvis du, den kom ind i 1848. I 1890'erne, der fik vi aldersrente, eller begyndende alderdomsforsørgelse. Det vil sige, at sig og sine før 1890'erne, der skulle man forsørge sine forældre. Der røg forældrene ud af den der, ikke? Efter den, så har vi jo også fået børnepasning og sådan noget. Hvem er det, der forsørger børnene sig og sine? Det er meget høj grad det offentlige. Det vil sige, hvis vi havde nogle avancerede jurister, så kunne man godt få dem til at sige, eller at vi var nu i en helt ny samfundssituation, hvor basisforsørgelsen, den var offentlig, den var fælles, men selvforsørgelsen derudover, der følger vi grundlovens bestemmelser. Det er jo noget med at hvad hedder det, fortolke grundlov. Men ved du, det er helt kort, fordi jeg er ikke jurist. Jeg tænker bare, at paragrafer plejer at være åben på fortolkning. Og her kunne man i forlængelse af, hvad Erik siger, jo også bare sige, at borgerløbet er beregnet til at forsørge sig og sine med, og går i brug til noget andet. Tak. Når vi har fristet til en ekstra kommentar, der er lige en, der er blevet udvist til slagteriarbejde, fordi 464.000 år ikke var nok, fordi noget andet var en kortløb. Så det er jeg vil bare gerne lige føje den kommentar til det med, om vi har travlt. Noget af det, der gør mig meget nervøs i min tilværelse, det er tanken om, at vi har enormt store ting at tage stilling til, og meget lidt tid at gøre det. Og det er ikke for at rose det, det er ikke for at tale imod sund fornuft, og vi skal det ene og det andet. Men det er simpelthen et vilkår, som jeg bruger enormt meget tid på at tænke over, hvordan skal jeg gøre det her? Fordi vi har kort. Og det er nemlig lige præcis også, hvad vi har her til konferencen. Derfor vil jeg gerne bede Sarah om at sætte sig ned også. Jeg vil gerne til dig indtil du har markeret for vores indlæg. Er der et enkelt spørgsmål, der hænger jer? Jeg tænkte, kunne jeg godt på. Det bliver det sidste i dag, der spørgsmål hænger fra, når du har holdt dit indlæg. Ja, tak. Jeg tager egentlig lige hul på noget nyt, men det er lige så meget for at få det med i konferencen, fordi jeg synes, det er vigtigt. Den 23. januar her, der vedtog man i Europarådet i den parlamentariske forsamling, at man har via et memorandum, jeg ved så aldrig, hvad der kom ud af det, man skal sikre borgerne en minimumsindkomst med det formål at sikre menneskelig værdighed og autonomi og sådan mere. Man skal bekæmpe det stigma, som fattigdom og social eksklusion udgør, og den sidste pind er, man skal studere tidligere forsøg med basisindkomst og støtte debat om og iværksættelse af nye. Så det er altså en relativt ny manifestation fra EU, og hvis vi kunne indføre det her på europæisk basis, så havde vi jo allerede løst en hel masse af de problemer, som det ellers vil implicere i forhold til
arbejdskraftens fri bevægelighed og mange andre ting. Så det kan vi håbe på, at de kan få sat noget handling på os. Ja, jeg tænker lidt, at det vigtige for mig i borgerløn, det er, at man bliver mere lige på den måde, at vi ikke behøver at skelne, hvem er psykisk syg, hvem er ikke psykisk syg, hvem kan være på arbejdsmarkedet, hvem kan ikke, hvem kunne gerne være på arbejdsmarkedet, hvem ikke gør det. Eller så mere frihed, der bliver også mere frihed om, hvor hvilken alder man har, for man behøver så sikkert en pensionsalder, når man har borgerløn, fordi man er jo bare borger lige meget vel, så det er den store idé i det, men det der fører mig frem til, og jeg forstår så i øvrigt ikke det feministiske synspunkt, det må føre mig frem til at sige, hvordan får vi en strategi fra nu af? Altså hvad er det, der skal bære det igennem? Hvordan får vi en folkelig bevægelse på det? Hvordan får vi en folkelig bevægelse på borgerløn? En kort, nej, ultrakort kommentar fra alle tre, og når jeg siger kort, så mener jeg. Der vil jeg bare lige starte med at sige, at det var udgangspunktet for arbejdet i Borgerlønsgruppen her i Alternativet. Hvad gør vi nu? Hvordan får vi det debat startet? Og vores bud har været, og det kan sikkert starte rigtig mange steder, og det skal måske også starte rigtig mange steder, helst nogenlunde samtidig for at få en ordentlig effekt. Men et af de ting, man kunne gøre, det var at få det på den politiske agenda. Altså den åbne politiske agenda, hvor det fremført et folketingsparti, som et program, hvor man faktisk kan diskutere, og flere af Alternativets folketingsmedlemmer har det jo på deres agenda for det næste folketingsvalg. Og det vil være en måde at få det. Men der er sikkert, der er andre der, det skal ikke kun gøres på en måde, men det der er en af de måder, som vi i borgerlønsgruppen har tænkt, det vil være en måde at få gang i snakken. Og handling. Jeg har tre forslag i grund til Sæderland. Dialog. Dannelse af små grupper i de politiske partier, Alternativet, Enhedslisten, i det radikale venstre, findes der også grupper, som går ind for det. Jeg ved, der er røre i nogle SF-kredse. Vi har en fagforeningsmand deroppe, kan der danne små grupper i fagbevægelsen. Jamen, det er over alt, hvor der skal små lovgivningske grupper. Super. Tusind tak til jer tre.